Tekst-TV dækker OL med nyheder og resultater. Se oversigten på side 700. DR's Tekst-TV er hurtig med resultaterne. Så snart de foreligger, kommer de på Tekst-TV. Tekst-TV følger både de danske deltagere og de udenlandske stjerner. I DR's Tekst-TV får du resultaterne hurtigt, minut for minut. I DR's Tekst-TV er resultaterne overskuelige og står der, når du har tid til at se dem. I DR's Tekst-TV får du overblik over, hvad der sker i Barcelona. Tekst-TV's OL-dækning på side 700.